Vi har fået et spørgsmål inde på Instagram fra en bruger, der gerne vil være anonym. Hun spørger i forhold til at pumpe ud, om det er bedst at bruge en manuel brystpumpe eller en elektrisk brystpumpe. Ja, det kommer jo rigtig meget an på, hvilket behov man har. Hvis man af en eller anden grund stort set kun malker ud med en brystpumpe og giver på sutteflaske, for eksempel hvis man har fået barn med læbeganespalte, jamen så giver det rigtig god mening at investere i en god elektrisk pumpe med system til, at man kan malke ud på begge sider på samme tid, så man rimelig effektivt kan få malket ud, så man har tid til alt det andet, der også følger med i at være mor til et spædbarn. Hvis man har et behov for i en ganske kortvarig periode lige at malke ud for at booste produktionen, måske nogle ganske få døgn, og der ikke er behov for så meget, jamen så er en manuel pumpe rimelig fint. Man kan sige, at prisforskellen kan være fra 300 kroner for en manuel, 3000 kroner for en elektrisk, så der er kæmpe forskel i, hvad man investerer. Og jeg vil altid sige, at der er ikke nogen grund til at købe brystpumpen, inden man føder, hvis man egentlig forventer, at man er i stand til at amme, hvis man ikke på forhånd ved, at man får et behov, hvis man nu ved fra scanninger, at ens barn lever ganespaltet, så kan man lige så godt få lavet den investering inden. Men ellers, i de situationer, hvor der er behov for kortvarigt at stimulere mælkeproduktionen, så er der simpelthen også mulighed for at leje brystpumper forskellige steder, ja. Sådan så, at man kun betaler relativt lidt for at have den der elektriske brystpumpe i nogle døgn, og så kan man aflevere den tilbage. Ja. Og der er absolut også mulighed for at gå på den blå avis, eller på reshopper, og få fat i noget godt, men brugt udstyr. Okay. Og så i det hele taget er det jo sådan, at butikkerne lukker ikke bare fordi man føder, så der er bestemt ikke nogen grund til at investere i alt muligt på forhånd, som man måske får brug for så kan man hurtigt få købt sig fat i. Så det er svært at svare på, om det er det ene eller det andet, der er bedst. Det er altid en individuel vurdering af, hvad behovet er. I nogle situationer er det klart den elektriske, der er favoritten. Ja. I andre situationer er det klart den manuelle, der er favoritten. Og i de fleste situationer er der slet ikke behov for en brystpumpe, og det spilder penge at investere i en, inden behovet er der. Ja. Ja. Okay. Tak for svaret. Værsgo.